Jeg vil simpelthen gøre dig så våd, så du ikke vil tro det. Du vil simpelthen tro det er løgn. Jeg vil knippe dig med mine fingre. Jeg vil slække dig. Jeg vil slå dig. Jeg vil gøre alle de gode ting ved dig, så du virkelig bliver rigtig våd. Jeg vil simpelthen sørge for, at du bliver så liderlig, så du næsten vil skrige af lyst. Så det bliver bare skønt. Det gør det. Og du vil simpelthen blive gennemknippet af mig og min lille pik. Med den pik skal du også sutte, så den bliver dejligt stor, selvom den ikke er så stor. Men den bliver klar til at gøre dig våd. Rigtig våd. Meget godt, rigtig lækker våd. Så du virkelig vil nyde det, når jeg er i gang. For knippe dig både i din røv og i din fisse, så vil du nyde det. Du vil tro, det er løgn, men du vil nok komme til at skrige, fordi du vil simpelthen blive så våd og så liderlig, så der kommer så meget vand ud af dig. Det er alt, hvad jeg vil kunne fortælle dig.